Glædelig jul og godt Tuborg, og velkommen til vores gennemgang af Steady State. Vi starter med at kigge på grafen, hvor vi på den ene akse her har iltoptagelse, altså hvor meget ilt der bruges op af hvor hårdt du arbejder, og den anden vej i den tid, der du lægger i det. Du starter med at bruge ATP og kreatinfosfat til at få gang i din energi. Du kan også vælge at bruge, som senere hen går i gang, glykolyse, din sukkerforbrænding. Og du har samtidig også noget O2-myoglobin i dine muskler helt fra start af, en meget lille smule. Når arbejdet så går i gang, øges iltoptagelsen, og dit hjerte og dine lunger går i gang, indtil du når steady state. Du har her en iltgæld. Arbejdet fortsætter fremad, og din steady state er gået i gang, hvor det er, at du har tilstrækkelig iltoptagelse. Når du er færdig med dit arbejde, skal du betale din iltgæld tilbage. Det vil sige, når du stopper med at arbejde, så vil du stadigvæk være forpustet, fordi du herover har optaget iltgæld, og nu skal betale den tilbage, indtil du når tilbage til det punkt, hvor det er, at du er helt klar igen.